Hej, jeg har fået en ny mikrofon, som nogle af jer måske har set, øh, og jeg har også fået nyt stativ til min kamera, så eller min telefon er det jo. Så, øh, så det, det er derfor, at jeg, jeg sådan lige løber de næst på videoer her, så kommer jeg til at prøve lidt forskellige vinkler og sådan for lige at se, hvad virker her, når jeg sidder herhjemme på min arbejdsværelse og optager videoer. Øh, mikrofonen virker i hvert fald til at lyden bliver meget bedre, øh, så det er super fedt. Den her video den kommer til at handle om det, der hedder deliberate practice og hvordan du bruger det, når du er iværksætter. Hvis du ikke kender det udtryk, uh, deliberate practice, så er det, noget, det er noget, som jeg har stødt på rigtig meget, når jeg har studeret, specielt atleter. Uh, jeg prøver meget, jeg læser rigtig meget, ser meget og hører meget uh, for at finde ud af, hvordan folk, som har fået succes, med det, de laver, har fået den succes, som de har fået. Og jeg er ligeglad med, hvad de laver. Om de laver film, eller musik, eller tv, eller øh, sport, eller business, eller det er fuldstændig lige meget, hvad det er. Bare folk, der har opnået imponerende resultater, folk, som har fået succes med deres felt, det er jeg rigtig interesseret i. Hvordan har de mennesker opnået de resultater, som de har? Og noget, som jeg stod rigtig meget på, det er det her begreb, deliberate practice. Så det er jeg selvfølgelig også læst op på, hvad er det, hvordan bruger man det? Og det, som faktisk er lidt interessant, det er, at det er noget, som er meget kendt inden for sådan noget som sport og musik for eksempel. Og det er fordi, at deliberate practice, det er. Øh, der er mange eksperter, der mener, at det er den, det er den eneste måde at blive ligesom, øh, hvad skal man sige, mester, altså en af de allerbedste i verden inden for et område. Så skal du bruge deliberate practice. Det som det er, det er, at du du er bevidst, som, som begrebet antyder at du er bevidst forbedrer dig. Du bevidst øver dig på noget, og det kan lyde sådan lidt mærkeligt, men det er fordi, at øh, man kan godt have sådan en eller anden forestilling om, at hvis bare du gør noget nok, hvis bare du i lang tid nok øver dig på noget, eller gør et eller andet, så bliver du rigtig dygtig til det. Og det er der også en vis sandhed i, men det som forskellige sådan, øh, præstations- performance-eksperter har fundet frem til, det er, at dem, som bliver ekstraordinært gode, de, de har også en højere kvalitet af den tid, hvor de øver sig. Så det vil sige, at øh, de får mere ud af den tid, hvor de øver sig end andre. Og det gør de ved deliberate practice. Og deliberate practice, det er, at du har et mål, det vil sige, du at skal, du skal sætte dig i en eller anden form for sådan måleenhed og sige, det her vil jeg gerne opnå. Øh, inden for musik, der kan det være sådan noget med hastighed, det kan være noget med toneskalaer, det kan være noget med, at øh, man skal kunne en eller anden bestemt sang helt perfekt, for eksempel. Øh, det, der er mange ting, der er målbart. Der. Det er målbart, om du rammer takten rigtigt i, i et stykke musik. Det er målbart, om du kan få det til at lyde fuldstændig, ligesom det lyder på en optagelse, for eksempel. På samme måde i sport, det er meget målbart, om du opnår de resultater, du gerne vil. Så du kan sætte dig for, hvis du er fodboldspiller for eksempel, og du skal øve dit øh, skud på mål. For eksempel. Jeg ved ikke særlig meget om sport, men, men, øh, men det er bare et eksempel. Hvis du som fodboldspiller, så er der masser af forskellige ting, du skal være god til. Du skal være god til at løbe langt, og du skal være god til at løbe hurtigt, også til at sprinte. Og du skal være god til at og hvad hedder det, give bolden videre til nogle andre, og du skal være god til at tage bolden fra nogle andre. Og du skal være god til at skyde på mål. Og alle de her enkelte discipliner kan du øve dig i enkeltvis. Du kan øve dig i at skyde på mål, du kan øve dig i at og, og, og give bolden videre, du kan øve dig i at løbe langt, du kan øve dig i at sprinte. Og det er meget målbart, resultaterne du får ud fra det. Så der kan du ligesom sætte dig for og sige, okay, men jeg vil gerne blive bedre til at sprinte for eksempel. Så nu sætter jeg mig et mål her, og så skal jeg nå det mål. Og hver gang jeg øver mig, så optager jeg mig selv, og så kigger jeg på videoen bagefter og ligesom ser, okay, hvad kan jeg måske gøre bedre. Jeg arbejder med min kost, jeg arbejder med min værtrækning, jeg arbejder med alle mulige forskellige ting for at prøve at se, hvad virker for at jeg kan nå det her mål, jeg har sat mig. Det er deliberate practice. Det vil sige, at du har en måleenhed, du har sat dig bevidst mål inden for en eller anden bestemt egenskab, du gerne vil blive bedre til og du øver dig på det, og du giver dig selv feedback, det er en meget vigtig del af det det her med at kunne kigge tilbage på det du har gjort, og sådan ligesom øh, skille det fra hinanden og sige, okay, hvad er der elementer her, man kan optimere på, hvordan kan jeg øh, forsøge nogle ting, som måske kan gøre at min præstation bliver bedre, og så prøve de ting af, og så se om det bliver bedre og så gå tilbage og give dig selv feedback Og så gør det bedre Og hele tiden måle på Om du opnår de resultater du gerne vil Det er deliberate practice Og det som jeg jo selvfølgelig er interesseret i At finde ud af Det er Hvordan Hvordan kan jeg bruge det her som iværksætter og jeg har søgt rigtig meget på det på nettet, og jeg har faktisk ikke fundet nogen, der decideret har skrevet, sådan her kan du bruge det som iværksætter, men jeg har efterhånden fundet min egen måde at bruge det på, og den vil jeg gerne give videre til dig. Det som jeg er begyndt at gøre, det er, for det første så har jeg så tænkt over, okay, hvad vil det sige at være en god iværksætter, og det er jo subjektivt i virkeligheden, Lidt, altså, øh, så jeg har jo tænkt, okay, hvad synes jeg? Hvad er det for nogle egenskaber, jeg tænker, at en god iværksætter har? Og jeg tænker, som iværksætter, der skal du være god til at tage beslutninger. Du skal være god til at kommunikere. Du skal være, du skal forstå penge. Jeg har svært ved at sige, at du skal være god til penge, fordi det synes jeg lyder sådan lidt mærkeligt, men du skal forstå, hvordan penge fungerer i det hele taget. Hvordan tjener du penge? Hvordan fungerer det med renter? Og hvordan fungerer det, når du skal investere penge ting, og du skal have et afkast og sådan nogle ting? Det skal du også helst forstå, når du er iværksætter. Så skal du være god til ledelse, og du skal være god til strategi, sandsynligvis også, hvis du skal være en god iværksætter. Det er, det er sådan de ting jeg har kogt det ned til øh, Og alle de her ting har jeg så prøvet at kigge på Enkeltvis og sige okay Hvordan kan jeg blive god til de enkelte ting Og for eksempel sådan noget som kommunikation øh, Har jeg tænkt mig over Hvordan, hvordan fuck måler du på om du er god til at kommunikere Og hvordan kommer du ind i den her rytme Med ligesom At øh, øve dig på noget Og se om du opnår et bedre resultat Og give dig selv feedback Og så prøve at implementere nogle nye ting og den måde jeg er kommet frem til indtil videre, øh, det er, at øh, jeg optager alle de samtaler og møder, jeg har med folk. Alle de, de øh, tidspunkter, hvor min kommunikation er vigtig, øh, og hvor resultatet, jeg skal have, skal komme ud af min kommunikation. Når jeg skal kommunikere noget til de andre øh, ved, ved et eller andet møde, hvor jeg har lavet et eller andet oplæg for eksempel. Eller når vi har vi har sådan et øh, ugenligt mandagsmøde, hvor vi lige koordinerer, hvad skal der ske i løbet af den her uge. Der er det jo også vigtigt, at jeg får kommunikeret de rigtige ting, og jeg får motiveret teamet til, at nu kommer der en ny uge, nu skal vi give den en skalle alle sammen hele ugen, og få stukket opgaver ud, og få sat deadlines og sagt, at de her ting skal være færdige her og her, og hvad er vigtigt at fokusere på, alle de her ting. Og, øh, og så optager det, og så lytter jeg simpelthen til alle mine møder, alle mine samtaler, og så giver jeg mig selv feedback. Øh, og, og det her det er noget jeg gør efter arbejdstid så det er om aftenen når jeg er kommet hjem og sådan noget, så sidder jeg og lytter til de her ting og så har jeg sådan en hel ark hvor jeg skri, simpelthen skriver ned i og skriver kommentarer til mig selv sådan, der, der kunne du godt have været lidt mere tydelig da du sagde det der øh, eller øh, du, du, du løber lidt for meget med når der går pjat i den og det gør at jeres møder kommer til at tage lidt for lang tid i forhold til at de måske burde være mere korte og effektive og, og sådan har jeg faktisk kunne mærke, at jeg har forbedret mig. Og det jeg så har målt mig på, det er for eksempel, øh, fik vi udstukket nogle konkrete opgaver til mødet med deadlines og ansvarspersoner? Og blev de opgaver løst inden for den deadline? Og hvor, hvor kort tid har det taget os at få aftalt de her ting og få afstemt de her forskellige ting? Det er nogle af de ting, jeg så måler mig på og så siger, okay, hvis min kommunikation er præcis og teamet er motiveret, og de når deres deadlines, og, øh, vi, og er der ikke er noget, der bliver tabt på gulvet, øh, og, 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 ja, og vi har gjort det sådan rimelig kort og præcist, så har det været et succesfuldt møde. Så har jeg kommunikeret, hvis alle har forstået, hvad der blev sagt, og vi ikke har brugt for lang tid, og alle opgaverne er blevet løst, så har min kommunikation i den her sammenhæng øh, været rigtig. Og så er det jo noget andet, når jeg så samtaler med medarbejdere, så er der nogle andre ting, jeg vurderer mig selv på. Men så finder jeg simpelthen sådan nogle måleenheder, hvor jeg kan sige, okay, det her, det er det, der skal blive bedre. Hvordan ved jeg, at det er blevet bedre? Øh, og så kan jeg så måle på det. Øh, så det er en af tingene. Øh, og så er der sådan noget som beslutningstagning, hvordan man bliver bedre til det. Det er noget med at skrive ned, når du tager en beslutning, og så sige, okay, jeg tager den her beslutning nu. Vi gør det, fordi sådan og sådan. Vores tanker omkring, hvorfor den her beslutning er den bedste, er det her det her. De andre beslutninger, vi havde op til overvejelse, var det her, det her det her. Øh, og så kan jeg ligesom altid gå tilbage på et senere tidspunkt, og så se, okay, blev det sådan, som vi havde regnet med, var det en rigtig beslutning, vi tog, og hvis det ikke var, hvad var så forkert omkring det, hvad, hvor, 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 hvor gik, gik vores logik galt, øh, i forhold til den her beslutning, og sådan kan jeg også langsomt arbejde med, at blive bedre til at tage beslutninger, for så kan jeg huske det lige pludselig, næste gang vi står for en beslutning, sådan, sidste gang, da vi stod med sådan en type beslutning her, der vægtede vi de her, de her kriterier, og det var forkert, og vi valgte en forkert løsning, fordi vi ikke så på det her, og det gør, at jeg nu nemmere kan tage en rigtig beslutning den her gang. Jeg vil slutte videoen af nu, for at det ikke bliver for langt. Men, men, det er grundprincippet i det her deliberate practice. Og jeg har fundet nogle metoder til, hvordan at jeg kan bruge det helt konkret på, på de her egenskaber, jeg mener, man bør have som iværksætter. Og jeg kan bare sige, at det, det hjælper så meget. Altså bare det at høre dig selv til et møde, give dig selv noget feedback, og så gå til et nyt møde af samme type med den feedback i baghovedet er et sindssygt øh, værktøj. Altså, det hjælper mig så meget til hverdag. Så det vil jeg bare give videre til jer, der sidder derude, og måske er i gang med en forretning. Øh, deliberate practice. Look it up. Der er masser om det på internettet. Øh, og det kan sagtens bruges som iværksætter. Vi, vi ses.